Aarhus Rundt. Danboats Søsportens Brancheforening, der står bag de danske bådudstillinger, har vedtaget en ny fremtidig udstillingsstruktur for bådmesserne i Danmark. Fra i år vil der årligt blive afviklet sommerudstilling i Aarhus og vinterudstilling i København, og i Aarhus blev udstillingen gennemført i Marselisborg Havn, og det var i tæt samarbejde med denne og med Sailing Aarhus. TV Aarhus var med ved åbningen med borgmester Nicolai Vammen. Allerførst så vil jeg gerne sige tak for de meget pæne ord om Aarhus, om Jylland og forventningen til, at solen skal skinne. En borgmester har som en af sine arbejdsopgaver at sørge for, at solen skinner ved udstillingsåbninger. Og jeg håber, I har lagt mærke til, at den netop er brudt frem. Og jeg håber, at den vil holde de næste dage, sådan at udstillingen her kommer til at blive en fantastisk begivenhed, hvor folk går rundt i solskin og hygger sig, men frem for alt også har en maritim oplevelse med de mange flotte både, men også et indtryk af, hvad hele det maritime landskab i øvrigt har at byde på. Jeg er rigtig glad for, at man har valgt at placere udstillingen om den flydende fritid her i Aarhus. Aarhus er en havneby. Vi har den store containerhavn som en af naboerne her, og vi har lystbådehavnen. Vi har en masse sejlere i Aarhus, som er med til at præge byens liv, og som er med til at give os puls. Og det er også efterhånden blevet en god tradition med afholdelse af en række internationale mesterskaber her i Aarhus. Og jeg ved, at der er endnu flere på vej, og derfor er det en rigtig god ramme. Det er så også et af de smukkeste steder i Danmark, hvor bådene nu vil ligge. Med havnen her, med Aarhusbugten og med Marselisskovene som nærmeste naboer, og med slottet ved siden af, ja, så kan man næsten ikke forestille sig bedre rammer omkring aktiviteterne. Og dermed håber jeg også, at denne her begivenhed og denne her udstilling vil vokse sig endnu større og stærkere her i det aarhusianske i de kommende år. Aftalen er jo, at man starter ud i år og derudover de næste fire. Og det giver også en mulighed for, at man kan udvikle udstillingen, og det kan blive en integreret del af byens liv. Jamen, det er jo rigtig dejligt for Aarhus, at vi inden for ganske få måneder kan afvikle sådan to store events med hver sin målgruppe. For halvanden måned siden afviklede vi Classic Race Aarhus omkring Mindeparken i storslået vejr. Og her i august slår man nu dørene op for flydende fritid. Igen en stor event, som vil tiltrække mange mennesker til byen, og som har sin egen målgruppe. Så på den måde kan Aarhus måned efter måned præsentere forskellige former for events med hver sit sigte. Det synes jeg, det er rigtig godt for byen. Når man taler om flydende fritid, jamen så er det i Aarhus, man tager til for at se bådene, se udstyret, møde menneskene, få alt det, der hører til. Og jeg er helt sikker på, at rigtig mange aarhusianere og rigtig mange danskere og måske også internationale gæster vil lægge vejen forbi hernede på Marselis og Lystbådehavn i de kommende dage. Og jeg vil derfor også godt, både på egne vegne, men også på byens vegne, sige tak til de utrolig mange mennesker, som bruger fritid og kræfter og masser af timer på at stable en så stor event på benene. Det gælder både arrangørerne, det gælder sejlermiljøet her i Aarhus, Sailing Aarhus, det gælder i forhold til lystbådehavnen her, og dermed sige, at I er med til at give tusindvis af mennesker en maritim oplevelse. Det skal I have tak for. Nu håber jeg, at vejrguderne vil give vind i sejlene, men ikke for meget, sådan at man kommer godt i havn, i bogstaveligste forstand, med udstillingen her. Og med de ord, så vil jeg hermed ønske jer alt muligt held og lykke, og officielt erklære flydende fritid for åben. Vi glæder os til at have jer i Aarhus
og vi glæder os til at se jer i Aarhus igen. Tak for ordet. Den flydende bådstilling her i Aarhus er en realisering af en vision, som vi har haft i Danboat i en 3 års tid, hvor vi henvendte os til Aarhus Kommune, fordi vi gerne ville skabe et event herovre, som ikke bare var både, men var at samle hele den maritime fritidsdel, altså alt fra båd til kano, kajak, dykning, lystfiskeri, you name it. Det var udgangspunktet. Valget af havn er Marselisborg er en fantastisk sted. Vi har uanede muligheder inde på tankkrogen, og vi har mulighed for at bruge dem. Og det, der har været vigtigt i vores koncept, det er, at vi starter nu på det første år med et sted, hvor vi kan vokse os endnu større. Det, som vores udstillere har efterlyst på de flydende udstillinger, både i Kolding og i Tuborg, hvor vi har kørt i mange, mange år efterhånden, det er, at der ikke er plads nok på land. Vi har også problemer, specielt i Tuborg har vi også haft problemer med pladser i vandet. Her har vi al den plads, vi kan på land, og det kan vi se. Vi har nogle åbne landstande, som vi aldrig har arbejdet med på den måde før. Vi har nogle rigtig store telte. Vi har også introduceret et meget stort telt, hvor der er 22 udstillere, der udstiller indendørs, kan man kalde det. Og det er nyt for os. Det forløbige er dem, jeg har talt med, meget, meget begejstret, så det regner vi med også skal vokse. Desuden så har vi den fordel her i Marselisborg Havn, at vi får lov til at bruge havnen, den del af havnen, vi har brug for, i en uge. Både i Tuborg og i Kolding har vi haft meget mindre tid. Også dette har været et ønske fra vores udstillere, nemlig at de har mulighed for at lade deres både blive liggende i dagene efter bådudstillingen. Nu siger jeg bådudstilling. Hvor de kan få komme ud og sejle med kunder. Og det kan vi her. Så det er sådan set det, der er konceptet i det. Vi har så nu, det kan vi se bag ved os, også både der ligger longside, og det giver jo en helt anden måde at præsentere vores store både på. Og det synes vi er en del, der kan fremme det hele. Fra Narvik i Norge sejlede 2 unge mennesker til Marselisborg Havn i forbindelse med udstillingen. Og det var for at se, hvor sødygtig en åben jolle er. Ja, vi har sejlet med en åben jolle fra Narvik i Norge til Aarhus. Det er en såkaldt skære 660, og vi har brugt 3,5 timer i rigtig hård sø fra Larvik til Skagen, og så gennem Kattegat bagefter. Hvad var grunden til, at I gjorde det her? Grunden til, at vi gjorde det, var for at teste den her jolles sødighed, sådan så der ikke skulle være nogen tvivl om, at den kan klare noget rigtig hård sø. Hvad er det, man bruger sådan en jolle til? Det bruger man til enten til sin familie, hyggeture, tage ud og slappe af med sin familie, eller også kan man bruge den til hobbyfiske, lidt hårdere brug, hvor man kan fiske med garn eller med stang. Det er den også god til.